in the sandwich, Timmy. You mean Joe? Har du ikke lyst til at lægge makeup på mig? Må jeg sætte jernting med dig? Ja. Hvad så, fik du ordnet din botox? Og glem at lukke døren. Det er sådan en rigtig, rigtig fin ring, jeg har her. Den passer sådan rigtig godt til mine fingre. Men jeg har altså en kæreste. Den passer sådan rigtig godt til dine fingre. Nej!